Det er der også hos os andre, kan jeg høre. Nej, men du skal heller ikke sige noget nu. Jeg skal ikke sige noget. Jo. Nej, han har talt nok. Jeg har bare for at holde kæft. Ja, efter de her tekniske øvelser, som ser ud til at være lykkedes, så er vi nu i stand til at præsentere programmet Danske Drabssager. Og det er noget om True Crime Podcast. Og Hans Peter Haugen, han har jo præsenteret sig selv før, Bent Hytholm Jensen. Og så skal vi lige høre, hvordan udtaler man Stine Bolter, eller Bolter? Ja, anden gang var rigtigt. Bolter, ja, værsgo, hun har ordet. Tusind tak. Ej, og jeg er helt rystet, fordi jeg var bare bange for, om det her teknik nu ikke virkede, og når man sådan skal have sådan en efterretningschef ned og selv forsøge at få noget op og sådan noget. Så nu er der styr på det, Hans Jørgen. Men velkommen til jer alle sammen, og velkommen til Danske Drabssager og til de to gode eksperter her. Hans Peter Haugen, professor i retsmedicin, og Bent Hytholm Jensen, kriminaltekniker. Og jeg tænker, mange af jer kender vores podcast, og derfor vil I om lidt se, at vi ligesom går ind i det her podcast-mode. Det hele det bliver streamet på nettet, vil jeg lige sige til jer, så I ikke står og siger et eller andet, I ikke vil have ud på... Det har vi ikke aftalt. Nej, det har vi faktisk ikke aftalt, så hvis I alle lige slukker computeren. men det var fordi, jeg skulle have styr på noget musik og noget forskelligt, og vi prøver ligesom lige at sætte os ind i den her scene, vi skal ind i, som vores podcast jo er. Vil du ned og sidde nu? Han er jo gammel. Er der hul igennem på din? Bare vent, til du selv blev voksen. Ja. ja, det er godt med jer to. Jeg vil ikke sidde ned. Hvorfor ikke det? Nej, jeg synes, jeg har det bedst med at stå op. Så gør jeg det. Nej. Nu starter vi. Vi kan lege stolelej. Nu skal I ikke stå deromme. Altså, prøv at forestille jer at styre de der to, ikke? Og vi har en halv time, 25 minutter. Nej, de skal ikke have nogen stol. Nu leger vi stolelej. Nu skal I høre, hvad jeg vil sige. Tak. Er I klar? Din veninde er væk. Du er syg af bekymring over, hvor hun mon kan være henne. Hun møder ikke op på den café, hvor I har aftalt at mødes til kaffe. Hun tager ikke telefonen, når du ringer. Og i hendes lejlighed er der ingen spor af hende, da du sammen med en vicevært bliver lukket ind. Og næste dag, der bliver du for alvor bekymret. Det her, det er starten af den sag, du skal høre om i dag. Og det er jo det her afsnit af podcasten Danske Drabssager. Drabsefterforskere, retsmedicinere og kriminalteknikere fik travlt i og omkring lejligheden i Laksegade i København. For her blev liget af den 33-årige kvinde fundet. Men hvem havde slået hende ihjel? Og hvorfor var hun gemt i sit eget klædeskab? Og som du skal høre senere, så var det et godt og grundigt efterforskningsarbejde, som gjorde, at gerningsvåbnet ikke forsvandt for altid. Døren til lejligheden på anden sal i Københavns indre by er låst. Og der bliver ikke åbnet, selvom de banker hårdt på. Låsesmeden skramler med sit værktøj, og i løbet af få øjeblikke får han lirket døren op. Med tilbageholdt åndedrag og forsigtige skridt træder betjentene ind. Ingen svarer, da de kalder kvindens navn. Hun er væk. En slags sjette sans får en af dem til at åbne et skab. Og der er hun. Siddende i det ene hjørne, krympet sammen og delvist tildækket af tøj. Dræbt og efterladt i sit eget blod. Ja, det er dramatiske ting, det her. Mandag den 1. marts 1993 var en 33-årig kvinde altså ikke mødt på arbejde. Hendes veninde var, som sagt, syg af bekymring, og da politiet gennemledte hendes lejlighed, der fandt de hende hjørnet af et klædeskab. Drabsefterforskerne, de tilkaldte straks dig, Bent Hytholm, for du var jo kriminaltekniker. Hvad var det for en opgave? I 1993, der havde jeg været 10 år i kriminalteknisk afdeling som udrykningstekniker. Skal lige tænde. Er den tændt? Ja, det er den. Nu piller jeg lige lidt med dig. Nej, den er ikke tændt, vel?
Prøv nu. Den er tændt. Han taler ikke højere. Undskyld, Ben. Så prøv igen. Okay. I 1993 havde jeg været ansat i Nationalkonventet. Vi turde stadig igen. Hallo. Ja, jeg har prøvet at skrue op for dig. Skru ned. Det måtte da være godt. Så må du råbe højt. Ja, det er det. Så tilbage i 1993 havde jeg været ansat i Nationalteknisk afdeling i 10 år som udrykningstekniker. Og selvfølgelig også noget af det erfaring. Og en af mine kollegaer og mig, vi blev sat ind i Laksegade, hvor vi mødte efterforskerne fra Københavns Politi. Når man er kriminaltekniker, så mener vi jo gerne stedet. Det er helt nede fra gadeplanen og så op til lejligheden, der er faktisk hele trappeopgangen. Så vi var nødt til at bede efterforskerne om at gå ned på gaden, i stedet for at lave mødelokal lige ude foran trappepladsen. Men vi undersøgte lejligheden for spor, selvfølgelig, og vi havde fået påvist, at den her kvinde sad inde i klædeskabet. Og en af de vigtige ting for os, det var selvfølgelig at skabe en adgangsvej ind til den, der sad inde i klædeskabet. Og det vil sige, at vi søgte spor på gulvet. Vi søgte spor nede på gulvet og hele vejen ind til soveværelset, og så tilkaldte vi en retsmediciner. Det gør man først til sidst, fordi de kan ikke fordrage og vente. Så... Og jeg kan fortælle, at Bent lod mig stå nede i gården og vente, og der var hundekoldt. Og jeg forbandede dig langt væk. Gjorde du det? Ja, det, kan, du, det? Det kan du tro, jeg gjorde. Jamen, du fik fordi adgang. Jeg frøs. Du fik jeg fik adgang, ja. Efterhånden. Og hvad skete der så, da du kom op i lejligheden? Da jeg kom op i lejligheden, så var det blevet lavet som den adgang, hvor jeg kunne komme hen, altså, hvor det var lagt papir på, og specielt papir antageligvis, på gulvet, sådan, så jeg ikke med mine beskidte sko skulle komme til at sætte nogle forkerte mærker. Og det er jo så... Er du skruet ned? Det jeg så, det var, at inde i et klædeskab, nede i bunden af skabet, der sad der en død person, som sammenkrøllet. Der var noget ovenpå hende også, og det tog vi så forsigtigt af, og det hele blev jo gennemfotograferet. Og så kunne jeg jo se, at hun sad der, og der var helt klart, at der var der altså sket noget ganske voldsomt med hendes hoved, og der var blod. Så fik vi løftet hende forsigtigt ud og lagt ned på gulvet. Og så kunne jeg se, at her var også nogle mærker på halsen. Jeg tog hendes temperatur og temperaturen i rummet, og fandt ud af, at det var stort set det samme. Hendes kropstemperatur og temperaturen i omgivelserne. Og så regnede jeg sådan lidt løsligt på det, og bare så, at hun havde nok været død i et døgns tid, cirka. Fordi skal jeg nok fatte mig i korthed. Vi kan ikke det samme, som man kan på CSI. CSI, de siger 32 minutter plus minus 15 sekunder eller sådan noget. Vi siger sådan 3-8 timer eller 1-2 døgn eller sådan noget. Så det er virkeligheden. Nå. Ja. Det gjorde også, der kunne vi altså som sagt igen se, at hun havde fået ordentligt slag i hovedet. Og hun havde disse mærker på halsen. Og så kunne jeg ikke lade være, så kiggede jeg også lige i hendes øjne. Og der kunne jeg se, at det var punktformede blødninger. Og så skal der ringe en klokke øjeblikkeligt hos retsmedicineren. Og det der så, det runger en lille smule, men I må råbe op, hvis det er for meget. Efterforskningen gik jo så alvorligt i gang, kan man sige. Og politiet skulle først og fremmest lave det, de kalder for en offerprofil. For hvem var den her kvinde? Altså, hvem var hun sådan, ud over hvad veninden forklarede? Hun havde jo meldt hende savnet, og den her veninde, hun blev afhørt godt og grundigt. Hun vidste, at der var noget med en kæreste, som den her 33-årige havde slået op med den her weekend. Og måske vidste han et eller andet. Og imens var politiets kriminalteknikere, det er jo dig, Bent, I var jo i fuld gang deroppe. Var der mere, I skulle i gang med der i lejligheden? Ja, altså man skal jo gennemsøge hele lejligheden for at finde ud af, hvor er kvinden, hun er slået ihjel selvfølgelig. Og jeg kan lige vende tilbage til Hans Peter, da vi hæver ud af klædeskabet.
Der blev det hele filmet på video, sådan at man kunne overlevere et videobånd til efterforskerne fra Københavns Politi, sådan at alle dem, der havde noget med sagen at gøre, de fik lov til at se på fjernsyn eller på en tv-optagelse, hvad der var foregået inde i lejligheden. Men min kollega og mig, vi søgte selvfølgelig højt og lavt i lejligheden, og der var pænt og ryddeligt overalt. Alting stod snorlige, lige indtil vi kom ud på badeværelset. Der hang sådan en plante ned op fra loftet i sådan en kæde. Og da jeg kiggede på den her potteplante, så kunne jeg se, at der var nogle blodstænk på nogle af bladene. Så der var sket et eller andet ude på badeværelset. Dengang der havde vi jo ikke det, der hed luminol, altså den væske, der reagerer på blod. Men vi søgte højt og lavt, men uden at få reaktion. Men under alle omstændigheder, så var der noget, der tydede på, at der var sket noget på badeværelset. Og ude i det her, det er et billede af, at livet bliver båret ud fra opgangen. Men ude på trappeopgangen, der fandt I ud af, at der var en kælderskagt. Hvad var der med den? Eller undskyld, en affaldsskagt. Ja, vi havde bemærket, da vi kom op på trappeopgangen, at der var sådan en låge til en skraldetragt, eller sådan en, hvor syder skrald ned i kælderen. Og vi fik fat i viceværten, og han fortalte os, at der nede i kælderrummet stod en 2-3 container, og han havde skiftet den ene om morgenen, men den var stadigvæk dernede. Så vi fik kørt de her container ud i afdelingen, og undersøgte den så igen dagen efter. Men i første omgang, så var vi med til obduktionen. Ja, og det kommer vi til lige om et øjeblik, fordi en af de ting, der var i lejligheden, det var også en telefonsvarer. Der var der 6 beskeder på. 5 af de beskeder var fra den her veninde, der havde meldt hende savnet, sådan nogle bekymrede beskeder. Og så var der også en besked fra den mand, som altså var hendes kæreste, hvis ikke han nåede at slå op med hende. Eller hun nåede at slå op med ham. Politiet undersøgte, hvem han var, og de fandt ham og fik ham anholdt. Han nægtede sig skyldig i drab, men han vidste faktisk godt, at hun var død. Hun var bare faldet på badeværelset, og det var et uheld, og så havde han puttet hende ind i det her klædeskab. Men var det et uheld? Ved du det, Hans Peter? Nej. Jo, det var det ikke. Nej, det var det. Det var ikke noget uheld, nej. Nej. Du var ude til... Naturligt, altså fordi... Bent undersøgte jo badeværelse. Jeg undersøgte ikke, men jeg havde jo set, så jo billeder af det, og havde også lige kigget ind, da jeg var i lejligheden. Og vi kunne se, at det store sår, hun havde i hovedet, hvor der var kraniebrud indenunder, det passede ikke rigtigt med det, den formodede gerningsmand, hvis du ikke helt sikkert endnu, om han var gerningsmand, havde sagt. Fordi det var noget med, at hun vist nok skulle have snublet og slået hovedet i en vandhane. Der var sgu ingen, vandhaner, som ser sådan ud. Det er nemlig rigtigt. Så dagen efter obduktionen, der undersøgte vi de her affaldscontainere. Og jeg undersøgte den ene, at man tog selvfølgelig det hele op af containeren, og pludselig så får jeg fat i en plastikpose. Der var bundet knude på, men jeg kunne godt mærke, at der var altså noget vigtigt i denne her. Skal jeg åbne den? Du tager den bare ud. Det viser, at, klar. At posen, den indeholdt en hammer. Og udover hammeren, så indeholdt den 2 kimono-bælter, et i blåt og et i grønt, med sådan nogle spraglede mønstre, som typisk hører til en kinesisk kimono. Og så kører vi til Retsmedicinsk Institut, til Hans Peter. Og så går Bent og jeg i gang. Så nu skal jeg sige med det samme, det var ikke denne hammer. Det var heller ikke helt mad til denne her. Altså, jeg må sige det med det samme, så... Jeg, der har forstand på det, kan nikke, når jeg siger, at det er en lægtehammer. Det var ikke en lægtehammer, det var brugt. Det var en, der var lidt mere i denne stil. Kan I se det her hoved, hammerhovedet? Det er ottekantet. Sjovt nok, den hammer, Bent havde fundet, og det aftryk, der var kommet på selve kranieknoglen, hvor der var trykket knogle i, var fuldstændig ens. Hammerhovedet passede fuldstændig i den defekt, der nu var kommet i kranieknoglen. Så Bent og jeg og andre fik taget sådan cirka 10 millioner billeder af det her, som kunne vise senere hen i retten.
Godt arbejde. Ja. Ja, det var fantastiske fotografier. Jeg er ikke sikker på, det var dig, der tog dem. Men i hvert fald, så kunne det derfor, jeg sagde, nej, det var ikke en ulykke, det her. Altså, du får ikke et gok i hovedet med en hammer, som en ulykke. Og der er heller ikke noget, man går selv. Hey, den sidder ikke rigtig fast. Det, jeg mener, det er lovligt. Jeg ved det godt. Altså, det øger bare spændingen lidt, ikke? Nej. Du er altid, I er altid spændende hammeren. At være sammen med I to. Jeg får helt presset. Så det var altså ingen tvivl om, at hun var blevet slået i hovedet med, det, med hammeren. Men det var jo ikke kun det. Jeg havde set nogle mærker på halsen, og jeg havde set de punktformede blødninger. Og under obduktionen, hvor vi jo også altså åbner og ser indeni, så var der også en masse blødninger i muskulaturen inde i halsen. Så der har også været kvælning i det her tilfælde. Hun har antageligvis både grebet om halsen, altså nu i den her stil, og disse her to kimono-bælter er også højst sandsynligt blevet snurret om halsen og trukket til. Om det var det, hun døde af, eller om det var slaget, det er lidt svært at sige. Fordi man kan jo blive udsat for kvælnings- eller kværkningsforsøg at overleve. Men så har man allerede fået blødningene ind i halsen og også i øjnene. Ja, og det er faktisk lige præcis den her container, som... Men dræbt var hun. Dræbt var hun på flere forskellige måder nærmest. Det er den her container, som der, hvor posen blev fundet i, og hvor den her hammer altså var, og de her kimono-bælter. Politiet kiggede i deres systemer, og kvindens kæreste, altså den her nu anholdte mand, han havde før haft en kæreste, som også var forsvundet på forunderlig vis. Bent, I havde stadigvæk travlt i og omkring Laksegade. Hvad var det, I gjorde? Ja, man kan jo nævne, at da vi gennemgik lejligheden i Laksegade, der fandt vi jo ikke de der kimonoer, hvor bælterne de hørte til. Men vi blev sendt med ind i mandens lejlighed, hvor der skulle laves en ransagning. Og da vi vendte en vasketøjskurv om, så røg der to kimonoer fuldstændig identiske til bælterne, men uden bælter selvfølgelig. Ja, og da den her hammer så i øvrigt var fundet, så sagde den anholdte mand, at det, nå ja, det er rigtigt, der var noget med en hammer. Det havde han lige glemt. Men altså, det var hende, der var kommet med den her hammer, og havde slået ham med hammeren, og så havde han bare taget hammeren fra hende, og så hugget tilbage igen. Men da I så kom ud i den her lejlighed og fandt de her ting, så fandt I også noget andet i den her lejlighed, som passede lidt med den der kvinde, der var forsvundet. Ja, den kvinde, der var forsvundet nogle år i forvejen, hun ernærer sig som striptidsdanserinde. Og inde i et af værelserne, ude i hans lejlighed der, der var der et stort trefløjet klædeskab, hvor der var fyldt med strippertøj, altså småt beklædning, lad os kalde det det, laktøj og lakstøvler, og jeg skal komme efter dig. Jeg sagde også til min kone, at nu er jeg sgu opstemt, nu skal jeg hjem og rive joggentøj og kone, mand. Det aftalte vi, du ikke skulle sige den detalje der. Jamen altså, nå. Så da du var færdig med at være opstemt, hvad skete der så? Nå nej, det vil vi ikke vide. Efter en lang række afhøringer, så vedgik den her anholdte mand altså til sidst, okay, det var vold, men vold med døden til følge. Det var sikkert et håb om, at han måske så kunne slippe med at få en noget lavere straf, end hvis han nu blev dømt for drab. Da sagen den kom for retten i 1994, så stod han ikke blot tiltalt for drab, men faktisk også sager som vold, tyveri, dokumentfalsk og brandstiftelse. Forsvarsadvokat Mette Grits Dage, hun har sat sig ind i sagen. Det var ikke hende, der havde sagen i sin tid, men prøv lige at høre, hvad hun fortæller her. Den her sag, den endte jo med, at gerningsmanden, han i den første sag, blev idømt 15 års fængsel. Da han så kom ud, begik han jo rent faktisk et nyt alvorligt forhold. Og der sagde retten, at nu kan vi ikke længere klare os med fængselsstraf, for at sikre, at den her person, han ikke går ud og laver noget ny, ligeartet kriminalitet, så er vi nødt til at give ham forvaring. Og forvaring, det er jo en tidsubestemt straf, ligesom fængsel på livstid, og derfor henregner vi forvaring til en af de strengeste straffe, vi har i det danske retssystem.
Ja. Det, der er ved en forvaring, okay. Det er, at i og med, at den er tidsubestemt, så ved man ikke, hvornår man bliver løsladt. Den typiske forvaringsdømte, han sidder et sted mellem 14 og 15 år. Og det, jeg hører fra folk, der har fået forvaring, det er, at det, der er så utroligt belastende ved det, det er uvisheden. Man ved ikke, om man er heldig at komme ud efter, skal vi sige, 6 år, eller at man kommer til at sidde i 18 år. Så derfor er det en kæmpe belastning at have fået en forvaringsdom. Og derfor er det selvfølgelig også en straf, som vi kun giver til de allergroveste tilfælde af kriminalitet. Men altså, for den sag, vi har fortalt om i dag, der fik han som sagt 15 års fængsel. Og efter cirka 10 år, der blev han løsladt. Det gør man jo typisk sådan 2/3 straf. Og så blev han prøveløsladt, og så gik der ikke lang tid, før han kom i politiets søgelys igen. Den historie, den kommer vi nærmere ind på, når vi holder det her foredrag sådan over lidt længere tid. Vi er rundt 4 steder i landet her i den kommende tid. Det kan I se på nogle flyers, der ligger rundt omkring. Men som Mette jo sagde, så kom han jo i politiets søgelys igen og fik så forvaring. Og jeg kan afsløre, at selvom han har forsøgt at komme ud, så i hvert fald har jeg hørt, det seneste jeg har hørt, det er, at han stadigvæk den dag i dag er bag lås og slå. Tak til professor i retsmedicin Hans Peter Hågen og til kriminaltekniker Bent Hytholm Jensen for jeres fortællinger med på bånd. Det var forsvarsadvokat Mette Grit Stage og Speaks. De var indtalt af Henrik Forsum. I kan som sagt købe de her billetter til vores aftener med eksperterne fra podcasten ind på ticketmaster.dk. Og der kan I øvrigt også finde nogle nye dejlige afsnit. Tusind tak, fordi I kom. Mit navn er Stine Bolter.